Derfor indsat Region Midt i 2016 en sociolance. Det er sådan en, hvor medarbejderne skal hjælpe borgere med kontakt til relevante kommunale tilbud, bostøtte eller misbrugsbehandling. Og det skulle så mindske de udsatte borgers henvendelser til 112. Ja, til nytår der udløber forsøgsordningen, og et flertal i regionen mener, at sociolancen skal dreje nøglen om. Men det er en dårlig idé, mener Mikkel Rasmussen. Han er regionsmedlem for Psykiatrilisten. Der er et stort behov. Vi har rigtig mange socialt udsatte, hjemløse, misbrugere og med psykiske lidelser, som er tabt af samfundet. Og der skal selvfølgelig have et tilbud. Og med et farvel til sociolancen, der frygter Mikkel Rasmussen, at de udsatte borgere får en dårligere hjælp. Derfor vil han på regionsrådsmødet i dag foreslå, at sociolancen skal bestå, men i en ny form i et tæt samarbejde med kommunerne. Sådan er det i hovedstaden, hvor sociolancen fokuserer udelukkende på Københavns Kommune, og hvor både en socialfaglig medarbejder og en sundhedsfaglig medarbejder er knyttet til projektet. Det selvfølgelig koster det også lidt penge for kommunen, men regionen skal også poste lidt penge i det. Og viser det så, at det har god effekt, jamen så er det så, man kan udbrede det til de yderligere kommuner i regionen. Men vi nødt til det ned og gøre det, så det er mere konkret, og det bliver et samarbejde på tværs, hvor der er ejerskab til det. Helt konkret mener Mikkel Rasmussen, at fokus i Region Midt burde være på Aarhus og Randers, fordi det er herfra, der er kommet flest opkald til 112 fra borgere, der har sociale problemer. Mange af dem er unge mennesker, som man kan redde og komme på ret køl og blive en almindelige samfundsborgere på alle mulige måder, ikke? Der er stort potentiale i at investere i det her område her. Og selvom sociolancen måske ikke længere kommer på gaden efter 1. januar, så lyder det alligevel i dagsordenen til regionens møde i dag, at regionsrådet ønsker at arbejde videre i forhold til at etablere en indsats for sårbare og udsatte borgere i ligeværdigt samarbejde med kommunerne. Men Mikkel Rasmussen mener ikke, at der er kød nok på den formulering. Det er sådan en rigtig politikersvar, som jeg kan være bange for at ændre i en syltekrukke eller i en glemmebog, ikke? Så hvis man skal gøre noget, så skal man jo komme lidt mere konkret, og også med en deadline på, at sige, jamen vi har tænkt os at tage fat i de og de kommuner, og se om vi kan lave et fælles projekt på det her, og det skal gøres inden udgangen af året, sådan at vi har noget andet, der kan stå i stedet for, hvis vi vælger at bare nedlægge sociolancen eller lave den anderledes. Ja, den her sociolance, den har altså ikke nedbragt antallet af opkald til 112 fra borgere med sociale problemer. Nej, men ifølge Mikkel Rasmussen, så har den bragt antallet af ambulancekørsler til borgere med sociale problemer ned. Og det er omkring 200 borgere, der har fået hjælp gennem sociolancen.